Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Tamaris. Her er vi fat i en flot og klassisk sort skinsandal, lavet med nogle udskæringer her på forstykket og små nitter på. Stykket sidder godt her hen over forfoden og holder godt fast, og så har den her ankelrem omkring, så det ser ret elegant ud på foden. Der er også et fint stort spænde her. Indvendig har den en lækker skinsål med touch-set effekt, det vil sige, den er dejlig blød at gå på, og den former sig efter foden, når man er på. Nem lille blokhæl, og i blokhælen sidder der en antishockhæl, det vil sige, at den tager 50% af stødet hver gang, man går. Blød og fleksibel under forfoden. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.